Spjellerup! Ja? Kom lige op et øjeblik. Nej, det er umuligt. Aha, det kan ikke passe. Det kan ikke passe. Pjat! Lad nu være at stå og skab dig, Spjellerup. Du skal snøre mit korset. Jeg er travlt. Ikke tale om, jeg gør det ikke. Jeg er her slet ikke. Hvordan kan det falde dig ind, Charlotte? Hvad har du lavet? Ja, gæt en gang. Jeg er lykkelig som en nattergal. Som en nattergal? Åh, Gud! Så, tag det nu roligt, Spjellerup. Hvor snør det korset, ikke? Det kan du sagtens sige. Hvis obersten opdager det her, så er jeg en død mand. Far behøver der ikke at få noget at vide, dit fjol. Snør nu det korset. Så, træk til. Ja, lærer jeg nu. Hvordan er du kommet herhen? På Androkle, selvfølgelig. Han står nede i stallen. Nu går du ned og sadler ham op for mig igen. Jeg skal videre. Videre? Hvorhen? Nej, jeg forbyder det. Spjellerup, det er en ordre. Træd af. Det er nattergal til. Ja, de vil ikke være selskabet. Nej! Præsten stopper! Kom bare mig. Tror du, vi når det? Ja, jeg håber det. Vi skyder en genvej. Åh, det var godt. Er du færdig? Ja, jeg er færdig.